Jeg vil gerne lige vise, hvordan man kan dividere to tal med hinanden. Det regner I og for sig med, at I har styr på i forvejen, men jeg vil bruge en notation, som jeg erfaringsmæssigt ved, at der er en del af klassen, der ikke kender. Så lad os lige prøve at tage regnestykket herop. Det jeg gerne vil bestemme, det er tallet 1000 divideret med 7, altså udtrykket herop, 1000 delt med 7, og så helt ud af, hvad det her egentlig bliver til. Og jeg kommer til at fylde rigtig mange mellemregninger på, for at være sikker på, at vi får de rigtige ting med her. Så for at lave den her division, så starter jeg med at se på 7, hvor mange gange går den op i 1. Det gør den 0 gange. Så jeg kan vælge at skrive et 0 herop. Jeg kan også lade være med det. Jeg plejer at lade være, og så køre videre til at tage et tal mere med her. Så jeg nu ser på, hvor mange gange går 7 op i 1 og 0, altså 10. Det gør den en gang. Så skriver jeg et 1-tal på den her plads. Og så bagefter så nedenunder 1 og 0 heroppe, så skriver jeg 1 gange 7. Altså den her værdi. Og så trækker jeg, så beregner jeg 10 minus 7. Og så får jeg 3 som rest. Og så tager jeg 0'et herfra. Hiver med ned. Så jeg nu ser jeg på værdien 30. Og så skal jeg se på, hvor mange gange 7 går op i 30. Det gør den 4 gange. 4 gange 7, det er 28. Og 30 minus 28, det giver 2. Så har jeg igen et 0. Jeg hiver med ned, skriver her, og så har vi 20. Så skal jeg finde ud af 7, eller 20 delt med 7. Det kan jeg 2 gange. 2 gange 7 er 14, så det er det, jeg skriver hernede. Og så 20 minus 14, det giver 6. Så det, jeg har fundet ud af nu, det er, at 1000 delt med 7, det er det samme som 142, og så var der en rest på 6, som jeg skal have med her. Normalt så vil man bruge en lidt anden notation herovre, så det vil jeg faktisk gøre her, så jeg kan skrive 1000 som 7 gange 1, 4, 2, 142, plus så vores rest på 6. Så hvis jeg nu skal bestemme kvotienten mellem to tal, altså et tal, 1000 delt med 7 i det her tilfælde, så kan jeg gøre det ved hjælp af den her teknik. Og jeg viser det her, fordi vi skal bruge en tilsvarende teknik, når vi skal tage to polynomier og dele med hinanden. Så det skal vi prøve at se nærmere på om et øjeblik.